Sociale medier er overalt i unges liv. De er hurtigt blevet en central del af deres hverdag. Det er en stor forandring fra, hvordan man brugte medier før i tiden. Børn og teenager i dag vokser op i en verden, hvor de her platforme er alle vegne. Deres sociale liv foregår tit gennem skærme. At være digital hele tiden er noget nyt for unge i dag. Næsten alle har adgang til de her platforme. Smartphones er almindelige, så sociale medier er lige ved hånden næsten hele tiden. Den her generation, tit kaldet iGen eller Gen Z, er helt speciel. De er de første, der har haft smartphones og sociale medier i hele deres ungdom. Platformene blev hurtigt deres vigtigste sted at være sociale. Den her forandring skete utrolig hurtigt. Årene omkring 2010 til 2012 var et vendepunkt. Måden unge snakker sammen på ændrede sig fuldstændig. Det almindelige samvær ansigt til ansigt begyndte at blive mindre. I stedet boomede online kontakt og blev det nye normale for socialt liv. Sociale medier var helt klart meget tillokkende i starten. De lovede fællesskab, anerkendelse og uendelig underholdning. Det er noget, der lokker alle, men især teenagere. Sociale medieplatforme så ud til at give alt det her med det samme. De gav et vindue til en større verden. De gav også en scene, hvor man kunne vise sig frem. Menneskers naturlige ønske om at høre til er særlig stærkt i teenageårene. Platformene så ud til at passe perfekt til det behov, at det var så nemt at komme på, gjorde dem endnu mere spændende. Hele tiden at være dybt inde i den digitale sociale verden har konsekvenser. Det er vigtigt, at vi ser på, hvad der sker med unge hjerner under udvikling, når de bliver påvirket af det her. Forandringerne er måske ikke altid tydelige, men de er store. Det er helt afgørende at forstå de her effekter, der spreder sig. Forældre, lærere og de unge selv har brug for den viden. Selve ungdomslivet bliver tegnet om af de her teknologier. Derfor skal vi grundigt undersøge de her nye og skiftende træk i deres verden. Hjernens belønningssystem spiller en stor rolle, når man bruger sociale medier. Dopamin er et vigtigt signalstof her. Det er tæt forbundet med følelser af glæde og belønning. Notifikationer fra sociale medier som et like eller en ny følger udløser dopamin. Det føles godt. Det er en helt grundlæggende biologisk reaktion. Derfor lærer hjernen at forbinde de her platforme med rare følelser. Det starter en cirkel, hvor man søger mere af den slags belønning. Selv forventningen om en notifikation kan frigive dopamin, og det skaber en stærk trang til mere. Sociale medieplatforme bruger tit det, man kalder variabel belønning. Det er et begreb fra adfærdspsykologi. Spillemaskiner er et klassisk eksempel på, hvordan det virker. Sociale medier virker på en lignende måde med uforudsigelighed. Brugerne ved ikke, hvornår de får deres næste belønning. Et like, en kommentar eller en besked. Den her usikkerhed gør platformene mere fængende, ja nærmest vanedannende. Folk tjekker deres feeds igen og igen. De håber på det næste lille skud positiv feedback. Hjernen vender sig til det mønster. Pandelappen er et andet vigtigt område i hjernen, vi skal se på. Det område styrer de mere avancerede tænkefunktioner. Det er for eksempel at tage beslutninger, styre impulser og planlægge. Hos teenager er pandelappen stadig ved at udvikle sig meget. Fordi den udvikler sig, er de mere modtagelige for sociale mediers konstante fristelser. Deres evne til at styre sig selv er ikke helt færdigudviklet endnu. De konstante beskeder og notifikationer kan nemt overvælde det system, der er ved at udvikle sig. Det bliver sværere og sværere at fokusere på andre opgaver, der ikke giver belønning med det samme. Det her miljø påvirker også koncentrationsevnen tydeligt. At have sin opmærksomhed spredt hele tiden er blevet normalt for mange unge brugere. De multitasker tit mellem forskellige apps og platforme. Det kan gøre det meget sværere for dem at koncentrere sig dybt. Hjernen vender sig til de her hurtige, overfladiske skift i fokus. Derfor bliver det sværere at holde fokus på én kompliceret opgave i længere tid. Det har tydelige konsekvenser for, hvordan det går i skolen og med at lære. Den konstante stimulation træner faktisk hjernen til at blive distraheret. Den måde sociale medier er overalt på, kan påvirke fantasien, uden man mærker det. Før i tiden kunne kedsomhed måske helt naturligt starte kreativiteten. Nu bliver ledige stunder tit fyldt med at scrolle gennem feeds. Færdiglavet indhold erstatter tit ens egne tanker og fantasifulde leg. Det kan betyde mindre ustruktureret tid, hvor hjernen kan vandre og skabe.
Den konstante strøm af information udefra efterlader ikke meget plads i hovedet til at dagdrømme. Den her ændring er måske lille, men den er vigtig for hele den måde, man tænker og udvikler sig på. Fantasi har virkelig brug for stille øjeblikke og plads for at blomstre. Følelsesmæssig smitte er et andet fænomen, man ser online. Følelser kan sprede sig hurtigt på sociale netværk. Unge, hvis evne til at styre følelser stadig udvikler sig, er særligt sårbare over for det her. Hele tiden at se jævnaldrende vise angst, tristhed eller vrede kan forstærke de følelser hos dem selv. Den måde, de fleste opslag er redigeret på, spiller også en stor rolle for, hvordan man reagerer følelsesmæssigt. Mange brugere viser glansbilleder af deres liv. Det kan få andre til at føle sig utilstrækkelige eller misundelige, når de sammenligner. Det skaber en konstant sammenligningsleg, tit uden man tænker over det. Angsten for at gå glip af noget, kendt som FOMO, er en stærk drivkraft. Sociale medier giver et konstant live-vindue til, hvad andre laver. Det kan skabe stor angst for ikke at være med, eller ikke at vide, hvad der sker. Angsten for at blive holdt uden for sociale begivenheder, interne jokes eller nye trends er en stærk motivation. Det tvinger brugerne til at være online og opmærksomme hele tiden. De føler, de ikke må gå glip af en vigtig opdatering eller samtale. Det lægger et stort pres og en underliggende stress på deres hverdag. Derudover er det at skabe og vedligeholde en online personlighed en vigtig del. Brugere viser tit meget polerede, perfekte versioner af sig selv. Det kan føre til en større kløft mellem deres online identitet og deres virkelige liv. At prøve at holde fast i det her ofte fejlfri billede kan være utrolig stressende. Det kan også skade selvtilliden, når virkeligheden ikke passer med den omhyggeligt skabte online-version. Ægthed kan gå tabt i den konstante jagt på likes og anerkendelse. Presset for at præstere for et online publikum er enormt. Mere og mere forskning forbinder øget brug af sociale medier med mere angst og depression blandt unge. Mange studier viser en klar sammenhæng. Tidspunktet for de her mentale helbredsproblemer er pas tæt med, da smartphones blev udbredt. Mere tid online betyder tit meget mindre tid til andre aktiviteter. De her andre aktiviteter, som nok søvn, motion og socialt samvær ansigt til ansigt, er afgørende for et godt mentalt helbred. At de her beskyttende ting bliver mindre, er meget bekymrende. Tallene tyder stærkt på en stor forandring. Søvnmangel er et særligt almindeligt problem. Mange teenager bruger deres telefoner og tablets sent om aftenen. Det blå lys fra skærme kan nedsætte produktionen af melatonin. Melatonin er det hormon, der styrer vores søvnrytme. Den her forstyrrelse fører til dårligere og mindre søvn. For lidt søvn er tæt forbundet med en masse mentale helbredsproblemer. Det påvirker humør, koncentration og hvordan man fungerer i hverdagen negativt. For mange er soveværelset ikke længere et fristed fra den sociale verdens krav. Det påvirker også udviklingen af sociale færdigheder i den virkelige verden. Mindre samvær ansigt til ansigt betyder færre chancer for at øve de her vigtige færdigheder. Det er sværere online at aflæse komplicerede sociale signaler, forstå kropssprog og løse konflikter. Misforståelser kan hurtigt blive værre, når man skriver sammen. De små nuancer i menneskelig kontakt, som tonefald og kropssprog, kan nemt gå tabt. Det kan mærkeligt nok føre til følelser af ensomhed og isolation, selvom man hele tiden er forbundet. Kvaliteten af samværet betyder virkelig noget. I sidste ende kan de her ting gå ud over livskvaliteten generelt. Det konstante pres for at være på de evige sociale sammenligninger, så var mindre søvn og risikoen for digital mobning bidrager alt sammen. Unge fortæller i stigende grad, at de er mindre glade og mindre tilfredse med livet. Det er et kompliceret problem med mange sammenfiltrede årsager. Men sociale mediers store rolle i det her regnestykke bliver mere og mere tydelig. Der er et akut behov for at genoverveje dets plads i unges liv grundigt. Vi skal i fællesskab arbejde for at skabe rummer og observable forhold til teknologi.